Netop Thy her er valgt som landets første nationalpark, så skyldes det ikke mindst stærk lokal opbakning. Vi drømte om, at den natur, som er så utrolig og som er så speciel, at den skulle også andre have lov til at have glæde af. De store sammenhængende klithede landskaber er enestående. For 3 år siden var Mona Kyndig med til at stifte en folkelig støtteforening for en nationalpark i Thy. I dag kunne hun se resultatet. Jeg vil hermed erklære Nationalpark Thy for åben. Jamen det er afgørende for at få det ud af nationalparkerne, som vi gerne vil, at de lokale de bakker det op. Og miljøminister Troels Lund Poulsen afslørede nationalparkens nye logo. Min ambition med nationalparkerne er jo, at de skal blive benyttet, men også man skal træde varsomt, for vi skal tage hensyn til vores fælles natur, vores dyr og planter. Men det at få folk ud og opleve og bruge naturen på en bæredygtig måde, det er rigtig godt. Både for vores sundhed, men også for vores opbakning til en naturpolitik. Det vi har set i dag, det er festen, legen, sjoven, glæden, sanseligheden. Det vi hele tiden skal huske, det er, at det er ikke interessant, hvis vi ikke får fokus på beskyttelsen. Så benyttelse uden beskyttelse, det vælter projektet. Men lige præcis i dag var det benyttelsen af naturen, der var i højsædet. Også hos ministerne.